har mønstret jeres hængsle, så skal I gå ud af lydhuset og til venstre og få taget billeder af dem. Og det er, når I har mønstret jeres hængsle i dag, skal I gå ud og få taget billeder lige efter. Han er registreret hos Jan Larsen på Vedby og født hos Teresa Fendal i Ringsted. Far er Junius Bygven, og morfaren er Rand. Lorenzo har følgende mål, gangmål 170, håndmål 182, jordmål 196, pibemål 22,0, og det var 170 start, 182. Det var bare lidt så har han givet ham. Og vi har katalog nummer 3 i Velhuset, det er Lorenzo Fridsted, 100% Oldenborg. Katalog nummer 12 og katalog nummer 13, vi gerne se i Velhuset efterfølgende. Jeg skal nævne, at det næste hold ønsker dommerne først hele holdet inde, og efterfølgende ønsker de ikke holdet igen. Altså, de bødler, der tager man hele holdet ind, mønstre, og så kommer man ud og taget billeder. Vi har lige nu katalog nummer 1, 2 og 3 i Velhuset. Det er katalog nummer 1, som er forsorgs af Katkær, 87,5%. Registreret hos Birte og Niels Henning K. i Vorborg. Født hos Birte og Niels Henning K. i Vorborg. Katalog nummer 2 er Oral, 100%. Oldenborg, registreret hos Torben Bastholm og født hos Torben Bastholm. Og katalog nummer 3 er Lorenzo Fridsted, 100% Oldenborg, registreret hos Jan Larsen og født hos Teresa og Fendal i Ringsted. Vi skal bede de 3 års billede om at holde sig klar, og det vil vi meget gerne se i Velhuset efterfølgende. Nej, det katalog nummer 3, Lorenzo Fridsted, er 100%, født den 20.05.2008, registreret hos Jan Larsen hos Vedby, født hos Teresa og Birte Ringsted. Faren er Junius Bygven, morfaren er Rand. Han har jo ikke været løs siden december måned, så det er første gang, han er løs. Jamen, han skal ikke springe. Han skal ikke springe. Vi har lavet dispensation. Han har jo brækket noget i går.
Det var heksen, og så skal vi se den på løbebåd. Katalog nummer 3, det er Lorenzo Lister. Han er 100% Oldenborg, født den 20.05.2008. Han er registreret hos Jan Larsen i Nødby, og han er født hos Therese og Per Daniel Vangsted. Far er Julian Spikler, morfar er garant. Han har følgende mål: stangmål 170, boldmål 182, jordmål 196 og bilmål 22,0. Og katalog nummer 4 skal holde sig klar, og jeg gentager, at man kommer ind i ridhuset, man går stiller hesten op og slipper den, og så skal vi se den løse på ridebåd. Vi siger tak til katalog nummer 3. Vi siger tak. Vi siger tak til den første hold af Oldenborg Heste, og den næste, vi skal se inde i ridhuset, det er